Alexander her, og i dag skal jeg spille Fail Breaks i min nye fede bil. Ja, det springer jeg lige over. Ja, det er den første video. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lægge flere ud. Men hvis I gerne vil se mere, så husk at smide et likes og en kommentar, så ved jeg, at I gerne vil se mere. Nej, det er missiler. Men ja, ellers er vi bare i gang. Jeg ved ikke, om I også kender spillet, eller om... Så ja. Så kører vi lige videre. Så har jeg fået et panser. Ej, det er løgn. Det var den, der kun var én gang. Jeg ved ikke, om min stemme er lidt lav, men jeg har det ikke så godt. Jeg sidder nede på skolen lige nu. Så jeg er lidt syg, så jeg har det... Jeg ved ikke helt, hvor god min stemme er. Nej. Den er god, den der hamsterbold der. Vi fik en høj high score. Min bedste high score, som I kan se op i venstre hjørne, det er 4000. Men det var fordi det buggede. Ja. I skal ikke selektere. Ja, okay, jeg kan ikke klippe, vel? Er det løgn? Ej, det er løgn. Jeg kan ikke lige klippe... Jo. Jeg vil være tilbage lige om lidt. Reklame over. Så vi kan ellers bare komme i gang igen. I kan se, skærmen vender anderledes. Det hedder portræt. Men det er en lille smule svært at spille med den sådan her. Nej, okay, det kan man ikke. Jeg går lige over det ud. Ja. Jeg ved ikke om... Vi kan lige gå ind og tjekke det her, og så kan vi sige tak for i dag. Og så sige like, dislike, abonnere, bla bla. Awesome. Det er sådan nogle ting, jeg kan claime. Penge. Money. Ja, vi fik ikke en ny bil i den her video, men hvis I godt kunne lide den her video, så smid den et like. Hvis I ikke kunne lide den, så smid et dislike. I må også godt abonnere, hvis I kan lide. Og hvis I gerne vil se mere af sådan noget her, så husk at like og smid en kommentar. Men ellers vil jeg bare sige farvel.